God aften og velkommen til Nøjeren. I dag skal vi kigge nærmere på Nyscott. En næsespray, som menes at kunne kurere forkølelse. Men kan den overhovedet det? Og er der overhovedet sådan at bruge? Det har vi tænkt os at undersøge. Vi har fundet en sælger af dette produkt, så vi har tænkt os at arrangere et møde med dem. Jeg går undercover som detailhandler, der gerne vil sælge deres produkt, for at skabe mere salg i min nyopstartede butik. Vi har skjult kameraer med inden. Hej. Hej. Altså vores produkt er brugt af mange danskere, som ønsker at slippe af med deres forkølelse. Dette produkt har efrodin i sig, som gør, at forkølelsen forsvinder hurtigere, end hvad den ellers ville have gjort. Et partnerskab, du snakker om, er noget, du skal aftale med producenten på den her adresse. Men går forkølelsen overhovedet væk, eller bliver man bare afhængig af produktet? Jeg har kigget lidt nærmere på præparatet Nyscott og fundet en række stærkt skadelige og vanedannende stoffer. Stoffet efedrin, eller kunstig adrenalin, som bliver brugt til hjertestof, og er hovedstoffet i amfetamin. Men det er ikke det eneste, vi skal bekymre os om, for der er nemlig også et andet stof i, som hedder kodein. Kodein er et MAO-hæmmende middel, det vil sige, det er stoffet, der er et antioxidant og et iltdræbende histamin. Det iltdræbende histamin går simpelthen ind og nedbryder langsomt immunforsvaret. Nu vil jeg forsøge at optage kontakt til bagmanden bag dette produkt. Efter sigende skulle han bo lige herinde. Hej. Jeg kommer for at tage af deres mand hjemme. Nej, han er på forretningsrejse. Telefonskort. Jo, mange tak. Undskyld lejligheden. Jeg sidder her med en tidligere misbruger, som gerne vil fortælle sin historie. Hvordan startede det hele? Det hele startede med, at en forkølelse var en almindelig en, og at jeg ikke kunne trække vejret, og jeg havde det rigtig slemt. Så jeg gik på apoteket, og så købte jeg bare noget almindelig næsespray. Det troede jeg, det var. Og da jeg så prøvede det et par gange, så blev jeg også rask, men jeg fik abstinenser lige pludselig. Og hver eneste gang jeg skulle spise, hver eneste gang jeg skulle sove, jeg kunne ikke gøre de her ting, fordi jeg skulle have Nyscott, før jeg kunne sove, før jeg kunne spise. Og hvis jeg ikke fik det, så havde jeg det rigtig dårligt. Så kom jeg til min læge, og han sagde til mig, at på grund af at jeg fik de her abstinenser, det var min næsespray Nyscott. Og han sagde til mig, at jeg faktisk var afhængig af det, og at jeg fik noget nyt medicin, så jeg kunne nedtrappe det her. Og ja, desværre så var mit immunforsvar heller ikke særlig godt, så det skulle gøres hurtigt, fordi man kunne faktisk dø af det her. Vi har nu fået optaget kontakt til bagmanden bag Nyscott. Vi har arrangeret et møde med ham på Café Kip. Jeg går undercover som detailhandler endnu en gang. Ja, det gør jeg i hvert fald. Vi vil nu forsøge at afsløre bagmanden bag Nyscott, Åge Hansen, som sidder lige herovre og venter på vores møde. Vi har skjult kamera med inden. Hej. Hej, Pernille fra Termodek. Åge Hansen fra Nyscott. Ja. Nu skal vi høre. Det var godt, du kom op først og fremmest. Men nu skal jeg fortælle lidt om mit produkt. Det, der er specielt med mit produkt, det er, at vi simpelthen går ind og regenererer de syge celler, så det bliver helt hurtigt normalt. Men det mest geniale med mit produkt er, at det er vanedannende, så det går faktisk ind og skabe mere salg for virksomheden. Det er noget af det, jeg lægger lidt på. Nå, det ved jeg faktisk også godt, fordi vi snakker om overlæge, og har det konstateret, at der er rigtig mange farlige stoffer i det produkt. Og vi kommer faktisk i virkeligheden fra Nøjeren, et program, der kører på TV2 lige nu. Så hvis du har en kommentar til dit produkt, må du meget gerne sige det nu. Prøv, jeg har ingen kommentar. Altså, det er meget vigtigt for os. Gider jeg være sød og fjerne det kamera?
Sydlandet har bagmanden ingen kommentar til produktet, men alligevel bliver produktet fjernet fra hylderne allerede måneder efter denne udsættelse er sendt.